Er levering af gods fra Danmark til Rusland mulig? Ja, levering af gods fra Danmark til Rusland er mulig, og den fungerer virkelig med logistikfirmaet Time Saving Machine. Vi organiserer transport af gods fra Danmark til Rusland med fuld service, henter hos afsenderen på den adresse, der er angivet i anmodningen, pakker efter internationale standarder i krydsfinerkasser, om nødvendigt forstærket med trækonstruktion. På emballagen sætter vi mærkning. Logistikafdelingen indsamler ledsagende og tilladelsesdokumenter for hurtig toldbehandling. En personlig manager overvåger alle stadier af leveringen af godset fra Danmark. Det er bekvemt og sikkert, især under de gældende restriktioner. Vi leverer alle slags gods fra Danmark. Vi organiserer både private flytninger og levering af udstyr, prøver og varer for juridiske personer. Transport af gods fra Danmark til Rusland sker via alternative ruter gennem venlige lande med deltagelse af vores tidstestede agenter. Cargotjenester fra Danmark til Rusland udfører vi efter underskrivelse af en aftale. Kureren henter godset hos afsenderen i Danmark, og derefter udføres leveringen fra dør til dør på ruten Danmark-Rusland i enhver by. Vil du bestille levering af gods fra Danmark til Rusland? Kontakt os via oplysningerne på hjemmesiden timesavingmachine.ru. Vi organiserer transporten nøglefærdig.